Føler du dig nogle gange social usikker, eller føler du måske ligefrem social angst, eller kender du den her følelse af, at du fryser faktisk, når du skal over og snakke med en rigtig, rigtig pæn og attraktiv kvinde, eller måske bare, at du ligesom fryser op indeni, hvis du skal over og snakke med en eller anden person, som du måske ikke lige kender helt så godt, altså lidt fremmed, eller det her med, hvis du skal til et socialt arrangement, og så er der lidt mange mennesker, og du føler dig faktisk ikke rigtig tilpas i dig selv eller til det her arrangement. Og så ender det måske ofte med, at jamen, hvis det er sådan et arrangement, eller du skal over og snakke med en anden person, så ved du faktisk vælger ikke at gøre det, at du tager hjem i stedet for. Og så sidder du bare derhjemme og ærger dig igen og igen, og du dunker dig selv oven i hovedet for, at du ikke føler, at du er god nok til at kunne deltage i det her. Du føler næsten, at du holder dig selv tilbage fra at være social og fra at kunne få succes med alt det her, som du rigtig gerne vil have i livet. Og det her, det kan altså både være i forhold til jamen, den måde, du gerne vil hvile i dig selv, eller de her kvinder, du godt gad at kunne gå over og snakke med, eller det her med at kunne gå ud og få nogle nye fede venner, og måske nogle flere hobbyer og kunne få mere ud af livet. Hvis det her, det er noget, som du kan ikke genkende til her, at du har haft den samme følelse, eller du stadig har den til hverdag, så vil jeg virkelig anbefale dig at se hele den her video færdig, fordi jeg vil rigtig gerne gå igennem nogle meget, meget simple og egentlig basic ting. Det er lige før, det er for indlysende. Det kan være, du sidder og tænker igennem videoen, sådan, jamen det der, altså det kan ikke passe, det virker, for det virker alt for overfladisk, og det virker for nemt at skulle gøre. Kan det virkelig hjælpe mig? Men se nu hele videoen igennem og tag action på de ting, jeg kommer med, fordi så kan du faktisk komme videre fra den her følelse af, at du holder dig selv tilbage for alt det, du rigtig gerne vil opnå i dit liv. Lige nu, hvor jeg poster den her video, der hedder det forår 2022. Sommeren 2022 er foran os, og det ser ud til at blive en vanvittig fed sommer. Vejret er lækkert, og folk de er allerede ved at komme mere ud og blive mere sociale. Men vi har altså lige været igennem stort set 2 år med coronaen, som faktisk har gjort, det har jeg set i hvert fald, at rigtig mange er blevet mere indadvendte, og vi er blevet ikke så sociale mere, fordi vi har siddet rigtig meget hjemme foran Zoom, foran computeren, som du måske også gør lige nu. Men det har altså også gjort, at vi har glemt den her måde at være social på. Og det har specielt hjulpet dig, hvis du i forvejen ikke har følt dig vanvittig, hvad kan man sige, udadvendt eller vanvittig social. Det her med, at du ikke ved, hvordan du skal bare snakke med andre mennesker. Du føler sådan lidt, at andre er bare gode til det, men du står selv og har en fornemmelse af, at det du vil sige, hvad nu hvis de synes, det er fjollet? Hvad nu hvis de synes, det er dumt, det du faktisk siger? Og det gør netop, at du ofte holder dig selv tilbage fra at faktisk komme ud med det, du gerne vil sige. Også selvom det måske kunne være noget ret fornuftigt, det du gerne vil ud med. Men coronaen, det er det, der kom fra, coronaen har måske ikke gjort det bedre eller nemmere for dig. Og det er lige præcis det, som vi skal snakke om her til at starte med i videoen. Det er det her med at være social. Det er en muskel, som skal trænes. Det kan være, du har hørt det her før. Så det er altså ikke hjulpet, at vi har været i dvale i 2 år, fordi vi har siddet på Zoom og arbejdet hjemmefra. Vi har ikke kunne gå ud overhovedet, vi har ikke kunne lave vores aktiviteter, fordi samfundet har været lukket ned. Men nu sidder du her og faktisk tænker, at du rigtig gerne vil gøre noget ved dit liv. Jeg ved, det er derfor, du ser de her videoer, du følger med, og det skal du have 1000 tak for. Og jeg håber virkelig, du får noget godt ud af at følge med. Men nu sidder du netop og gerne vil gøre noget ved det. Og så er det altså nu, du skal til at gøre det, fordi sommeren den er her. Og her i videoen kommer altså med nogle meget, meget relativt simple steps, som du kan implementere allerede fra i dag, for faktisk at begynde at blive mere udadvendt og blive bedre til at komme ud af din komfortzone og begynde at bygge det her selvværd op og faktisk give dig selv nogle af de her succesoplevelser, som du måske tidligere har holdt dig selv fra at opnå, fordi du har holdt dig selv tilbage. Men som sagt, det med at være social og komme ud, også ud af komfortzonen, det er altså en vane, du skal have ind i dit liv. Du skal simpelthen gøre det til en hverdagsting og træne den her sociale muskel. Fordi det er fuldstændig ligesom, hvis du gerne vil ned i et fitnesscenter. Hvis du går ned i et fitnesscenter 1 gang om måneden, og så forventer at få store guns, som nogen de siger, så kommer det altså ikke til at ske. Og det er fuldstændig det samme med det her med at være social. Jeg kan specielt selv huske, dengang jeg gik rundt og faktisk ikke havde det sådan særlig godt med mig selv, og selvværdet, det var i bunden, og der var også lige en kæreste, der slog op med mig. Men egentlig også før det, når jeg tænker folkeskole og gymnasie osv. Men der gik jeg nemlig tit rundt med de her tanker med, det jeg har at sige, det er ikke godt nok, og de andre vil grine. Og det endte faktisk med, at holde mig selv tilbage, men jeg fik heller ikke trænet den her sociale muskel. Og spørgsmålet det er, hvad kan du gøre i din dagligdag for faktisk at få den trænet? Lad os lige kigge lidt på det. Step 1, det er selvfølgelig at komme
udenfor. Kom mere ud. Du bliver ikke mere social af at sidde derhjemme. Heller ikke selvom du sidder og snakker på nogle af de her chatfora her som Discord, eller hvad du nu ellers skal sidde og snakke med venner over internettet. Det er ikke sådan, vi bliver mere social. Du skal ud af dit hus, ud af din komfortzone, og så skal du ud og prøve nye ting. Og hvilke ting, jamen det kommer jeg tilbage til lidt senere. Men step 2 her, det er faktisk steppet før du begynder at snakke med andre mennesker. Så er det den første kontakt, vi får til andre mennesker, det er oftest øjenkontakten. Og den er virkelig, virkelig, virkelig vigtig for dig at øve, hvis du gerne vil blive mere udadvendt og social osv. Og øjenkontakten, det er jo der, hvor vi får den første kontakt til folk, og det er her, vi danner os et førstehåndsindtryk, og det er faktisk det her, du skal øve dig rigtig meget på. Specielt hvis du er en, som ikke er god til at holde øjenkontakten, så skal du virkelig op dit game her, for det er som sagt step 1 til virkelig at kunne give noget god bundgas her. Og hvordan øver man øjenkontakt? Jamen, det gør du sjovt nok ved at give øjenkontakt. Og der vil jeg sige, hvis du kan få øjenkontakt med mellem 5-10 personer hver evig eneste dag, hvor de også kigger tilbage på dig, så er det en succes. Og det skal være stort set hver evig eneste dag. Og så kan det godt være, at du sidder og siger, jamen, jeg kommer slet ikke ud på steder, hvor der er så mange mennesker. Jamen, så gør det til en ting. Så tag det her som en lille ekstra arbejde, du faktisk har, du skal udvikle på dig selv. Det kan være en god tur i parken, det kan være, at du skal ned på biblioteket, eller måske ikke i biblioteket, eller du skal ned og handle ind osv. Så gå og opsøg øjenkontakten. Og når du så får øjenkontakten, så giver du et lille nik, lidt smil, og så kigger du langsomt væk. Ikke noget med at kigge for hurtigt væk. Jeg ved godt, det kan være ubehageligt, at man gerne vil kigge hurtigt væk. Men kig langsomt og kontrolleret væk, så det netop forbliver kontrolleret. Og derefter, så kommer vi så til step 3, og det er, at du skal øve dig i at snakke med andre mennesker. Og til at starte med, så vil det være noget small talk. Det kan være frisøren er et rigtig godt sted, fordi der har du frisøren i 20 minutter, en halv time, eller efter hvor lang tid det tager at klippe manken. Så kan du faktisk snakke med ham. Og det her med at small talke, det er jo som sagt små, lidt ligegyldige overfladiske ting, vi snakker om. Det kan også være med kassedamen ned i Netto, det kan være bageren, det kan være en butik, du går ind og får lidt hjælp. Husk altid at sige, have en god dag når til den person bag kassen. Jeg har selv siddet i Netto, så jeg ved, hvor godt og hvor fedt det er, når for nogen faktisk siger det. Men også bare, det vender dig til at blive mere udadvendt. Og den her sociale vane, den bygger du altså op på. Det kan også være med dine studiekammerater eller dine kollegaer, efter hvad din situation nu lige er. Udnyt de mennesker, du har i hverdagen til at small talk lidt, snak med dem, og så begynd at spørge ind med de her HV-spørgsmål, hvor du spørger ind til, hvorfor, eller hvordan, eller hvilken, eller hvad. Altså, spørg ind til dem, i stedet for bare at sige, nå, det var da noget værd, vi havde i går, var. Ja, det var, men det var da ikke. Det var da bedre end sidste år. Ja, det var det også, ja. Der er ikke nogen, der gider det her helt overfladiske small talk i særlig lang tid. Og som jeg sagde, så kan det være, at du lige nu sidder og tænker, det virker simpelthen for simpelt det her. Det virker sgu da ikke, det der gør det. Men det gør det rent faktisk. Så længe du bare øver det stort set hver evig eneste dag. Og der kan du booste lidt faktisk. Det er det næste step. Det er at opsøge steder eller events eller aktiviteter, hvor der faktisk er andre mennesker, du kan falde i snak med. Og det er derfor, jeg er så stor fan af, at vi har et liv, som ikke bare foregår over ved computeren. Vi kommer ud til nogle aktiviteter. Det er noget fælles træning. Måske CrossFit har jeg snakket meget om før, fordi det er en meget social sport, og man behøver slet ikke være et stort brød eller noget som helst for at træne CrossFit. Der er mange helt almindelige mennesker, som elsker at dyrke CrossFit, fordi du får en god træning, men også det her sociale aspekt i det. Det kan være, at du skal gå til noget salsa, det kan være, at du skal gå til fodbold, det kan være, at du skal ud og cykle mountainbike, som jeg er kæmpe, kæmpe stor fortaler for. Hvis du gerne vil se lidt mere omkring mountainbike, så kan du faktisk se, at jeg har en anden YouTube-kanal heroppe, hvor jeg cykler mountainbike rundt omkring i Danmark og tester spor og sådan noget. Men ud til aktiviteter, hvor der er andre mennesker, som du faktisk kan snakke med og hygge med omkring det, som I laver sammen. Og den gode nyhed, det er faktisk, at alt det her, som jeg lige snakker om, det er rigtig, rigtig nemt at få implementeret i din hverdag. Du skal lige i gang med det. Der er lige sådan en lille momentum, du lige skal have skubbet i gang. Men når du først holder det her sociale momentum kørende, så bliver det en vane for dig, og på én måned, jeg vil love dig på 30 dage, det kan blive så meget nemmere for dig at bare være social, udadvendt, føle dig god nok, fordi du faktisk prøver at åbne munden op og ser, gud, der sker jo ikke noget, de siger jo ikke, det er dumt, det jeg siger, vel? Så på én lille måned kan der ske rigtig meget, men det kræver, at du tager action og får gjort tingene. Men jeg vil så også sige, hvis du vil have den fulde pakke, den her med, hvor du virkelig får al viden om, hvordan du kommer bedst muligt ud af social, hvad skal du gøre, hvad skal du sige, måske også, hvordan du kan booste dit selvværd og din selvtillid, og det her med at få lidt mere indhold ind i livet, og selvfølgelig også blive bedre til at snakke med kvinder, møde kvinder og flytte med kvinder, så kunne det være, at du skulle overveje mit selvværd og livsstilsforløb, hvor du lærer lige præcis alt det her. Og der kan du gå ned hernede i videobeskrivelsen, tryk på linket, og så kan du få meget mere information omkring det. Du kan også booke mig til et gratis, uforpligtende kald lige her bagefter.
Så alt det her, det kræver altså bare, at du får fingeren ud, og du så kommer ud. Fordi jeg kan også sige det sådan her. Hvis du ikke engang kan finde ud af small talk med en kassedame, hvordan skal du så nogensinde kunne klare at skulle charmere dig ind på en rigtig sød og køn pige, som du egentlig er på date med? Det her, det er altså op til dig at tage noget kontrol i dit eget liv. Og bare se at komme i gang, fordi sommeren er lige omkring hjørnet. Og sommeren, det er altid der, hvor folk de er mest ude, og folk de er mest sociale. Spørgsmålet er, om du vil være en del af det, eller om du stadigvæk vil sidde hjemme foran computeren og føle dig asocial og akavet og ikke god nok. Det er jo helt op til dig. Så med det sagt, så vil jeg sige tusind tak, fordi at du fulgte med her i videoen. Smid eventuelt en kommentar hernede, smid et like på videoen, og ellers så ses vi bare i næste video.